Henriksen, og jeg bor i Lyngby, og jeg er 61 år. Jeg er forfatter, og jeg er byrådsmedlem for Dansk Folkeparti i Gladsaxe Kommune, og jeg kæmper for Danmark og danskerne. Jeg er meget bekymret for den danske del af befolkningen, fordi vi får så mange indvandrere ind, og vores system bliver så belastet. Altså, jeg føler, at efterhånden det er blevet et tag-selv-bord for fremmede. Jeg hedder Sasha Demikran, og jeg er 20 år. Jeg er født i Danmark. Mine forældre kom til Danmark i 70'erne. De fleste muslimske mænd i Danmark siger traditionelt nej til at vise deres hjem og familie i tv. Men den unge Sasha brød med den holdning og sagde ja til at åbne for familiens hverdag. Sasha bor i et indvandrerkvarter i Albertslund. Hun bor med sin familie bestående af mor, far, hendes brødre og den enes familiesammenførte kone og barn i et lille rækkehus. Hendes forældre er dog lige nu på ferie i deres hjemland i Tyrkiet. Sasha blev sidste år gift med Muti, som hun efter 3 års forlovelse fik familiesammenført til Danmark fra Tyrkiet. Muti taler endnu ikke dansk og har ikke fået arbejde. Sasha og hendes familie er muslimer. Hun går med tørklæde, hun beder 5 gange i døgnet, hun drikker ikke alkohol, spiser ikke svinekød og må ikke røre andre mænd. Det værste, det er den kvindeundertrykkelse, der foregår. Seksuelt er de nødt til at dække sig, fordi man må ikke se deres hår. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, at muslimske kvinder skal have badeanstalten lukket, fordi de skal bade, og de går i vandet med alt deres tøj på. Jeg er fuldstændig, jamen altså, de er i Danmark. Hvis de kan gøre det derhjemme hos dem selv, der kan de jo gå rundt, de kan tage sløret på. Jeg synes, det er fuldstændig, det signalerer undertrykkelse. Jeg synes, det er undertrykkelse, og det er det også. Jeg tror ikke, at jeg kan komme igennem med mit budskab, at når man kommer til Danmark, så skal man prøve at lære sproget, og skal man prøve nogenlunde, og jeg behøver ikke at ligne, de behøver ikke at ligne mig eller hinanden, og jeg respekterer mennesker, som de er, og hvordan de ser ud. Det har ikke noget med det at gøre. Men det er nok håbløst, fordi de er så hjernevasket af islam. Jeg synes ikke, at jeg er hjernevasket af islam, fordi jeg har selv valgt at gå med tørklæde, og jeg har selv lært at bede. Altså, det er ikke noget, mine forældre har tvunget mig til. Jeg kan godt blive irriteret over, at danskerne vil have, at vi skal leve efter deres livsstil. Og, altså, vi har jo hver sin religion, og vi kan aldrig være som danske kvinder. Hvis jeg gerne vil bevare Danmark, vil gerne kæmpe for vores egne danskere, og vil kæmpe for Danmark, så er jeg racist. Altså, venstreorienteret kalder mig fru Hitler og forskellige mange grimme ting, og det siger jo mere om den. Men altså, problemet er jo, at de er ligeglade med danskerne. Jeg holder faktisk med danskerne. Det er mit folk. Irma Henriksen har med sine 61 år prøvet det meste. Hun har oplevet 2. verdenskrig og lagt 3 ægteskaber bag sig. Det ene med en voldelig ægtemand, som gennem flere år slog hende. I dag bor Irma alene og bruger al sin tid på politik og kampen mod undertrykkelse af kvinder. Irma flytter i dag ind til den muslimske Sasha og hendes familie, og her skal hun bo i 5 dage. Det er fjenden, der flytter ind.